Kære alumne og tidligere studerende ved Handelshøjskolen. Vi står nu ved slutningen af 2007, og julen står for døren. 2007 har været et helt exceptionelt år for Handelshøjskolen. Vi er blevet en del af Aarhus Universitet, og dermed en del af et af verdens bedste universiteter. Det giver os en masse nye muligheder og en masse udfordringer. Vi ser Handelshøjskolen som en væsentlig del af Aarhus Universitet. Vi vil gerne være for Aarhus Universitet, hvad Harvard Business School er for Harvard University. Og samtidig vil vi gerne have, at Aarhus Universitet er for Handelshøjskolen, hvad Harvard University er for Harvard Business School. Det er en stor ambition, men jeg tror, vi kan leve op til den. Vi har i 2007 haft et rigtig godt samarbejde med jer omkring mange aktiviteter. Vi havde gensynsdagen, og vi har blandt andet vores mentorprojekt. Det er vi meget glade for. Vi arbejder for at gøre Handelshøjskolen til en rigtig god business school, også på international plan. Og der er det vigtigt at have jer som ambassadører, og det er vi rigtig glade for. Vi ser frem til samarbejdet i 2008, så vi i forening kan skabe et endnu stærkere Handelshøjskole. Vi vil i 2008 have endnu flere tilbud til jer, og det vil I komme til at høre nærmere om i den kommende fremtid. Så jeg glæder mig til, at vi kan fortsætte samarbejdet i 2008, og ønsker jer en rigtig glædelig jul og et godt nytår.